Er der en læge til stede? Så tager han med på teatret. Ja, det kan jo også være en kvinde. For at se Christian Lolliks teaterstykke omkring sundhedsvæsenet. Det danske sundhedsvæsen, som er kørt ned og kørt over og ligger her indlagt på hospitalet. Kan man kalde det en komedie? Ja. Altså der, ja, man kan kalde det en komedie. Bruna trækker lidt på den. Det er også alvor. 10 danskere dør hver dag, altså ikke de samme 10, på danske hospitaler på grund af infektioner fra for eksempel dårlig rengøring. Sygeplejersker og læger, de er presset helt i bunden. Du er stresset, mand. Ja, ja, det er det. Altså, det er jo sørgeligt, hvis folk dør. Det er jo ikke... Nej. Min opgave er det modsatte, at få folk til at overleve og få det godt igen. Yeah. Så det... Er der mange, der dør hos dig på din afdeling? Nej. Så er det ikke en tvivl. Tænker du, eller tænker det her stykke, at sundhedsvæsenet er lidt sygt? Ja. Tror du, I kommer til at se nogen blandt publikum, som måske arbejder ude på Skyby, nogle læger og nogle sygeplejersker? Det håber jeg meget. Det håber jeg virkelig meget. Og jeg håber, at vi kan vække nogle tanker i dem. Og så håber jeg også, at der er en masse... der har været indlagt, og en masse, som ikke har været indlagt endnu, og en masse unge, der kommer ind og ser det, fordi jeg synes, det er en meget vedkommende, nogle sådan eksistentielle, essentielle emner, den tager op.